Vi skal til bestemmelsætning eller bevissætning 11, og dertil er der 2 løsninger. Men vi starter med at vise, at YT er lige med C gange E opløftet i KT er løsning til den differentielle ligning Y-mærket lige med K gange Y. Det vi starter med at gøre, det er, at vi differentierer den her, så det kommer til at se således ud. Folk der gang E opløftet i K og T. Så her har vi differentieret den, og det vi så gør nu, det er, at vi indsætter den differentielle ligning ind i Y-mærke lige med K gange Y. Og det vil så gøre, at det kommer til at se således ud. Opløftet i KT lige med K gange C gange E opløftet i KT. Altså vi kan hermed se, at lighedstegnet gælder, det er det samme, der står på begge sider. Så at Y lige med C gange Y, eller C gange E opløftet i KT er en løsning til Y-mærke lige med K gange Y, som er differentiel ligning. Vi skal nu bevise sætning nummer 2, som kommer fra sætning nummer 11. Vi skal bevise, at Y-mærke er lige med K gange Y. Det vi starter med at gøre, det er at indsætte E opløftet med minus K gange T på begge sider af lighedstegnet, så det ligesom kommer som en hjælp for os. Det vi starter med at gøre, det er, at vi lige skriver det hele ind. Så Y-mærke gange E opløftet med minus K gange T, det er lige med K gange Y gange E opløftet med minus K gange T. Det næste vi så gør, er, at vi trækker hele højre side fra, så vi får det her regnestykke. Y-mærke gange med E opløftet i K gange T minus K gange Y plus K gange Y gange med E opløftet i minus K T, og det giver så lige med 0. Så vi skal først finde ud af, hvad det her er, altså det genkendte det. Det kommer fra produktreglen, så vi starter med at differentiere det her udtryk, som er parentes Y mærke, og så skru lige om, Y mærke gange med E opløftet i K gange T, og vi sætter mærke uden for parentesen. Så vi starter først med at differentiere det udtryk, så minuset derefter rykker ned foran, ikke? Det bliver Y-mærke gange med E minus KT plus Y parentes minus K gange med E opløftet i minus K gange T. Og det som står her er det samme som vi skrev tidligere heroppe, hvor vi skrev at, skal jeg finde, der, det er præcis det samme som står her. Men jeg tager mig lidt tid at skrive det en gang med. Så det bliver Y-mærke gange med E opløftet i minus K gange T minus K gange E, og skal lidt Y mellem K gange Y gange E, så opløftet i minus K T. Det eneste forskel her, det er, at bortset fra at minus K står i midten i den her, som man kan se her, og ellers er det helt ens, som den anden var. Og det vi gør nu, vi anvender monotonisætning, og det siger så, at hvis f-mærke er lige med 0, så gælder det, at f til x er lige med k, altså en konstant, hvis f-mærke er lige med 0. Så hvis f-mærke er lige med 0 er større end 0, så har vi en voksende funktion. Men hvis den så er mindre end 0, er den negativ.
Så det har at gøre med her, det er en aftagende-funktion, og monotonisætningen kommer til at således ud. Der. Vi anvender monotonisætning i det her forhold, så i det her tilfælde så er vores jo fx lige med, at vi har y gange e, som vi har tidligere heroppe, opløftet i minus k gange t lige med c, som er en konstant. Det vi så gør, det er, at vi skal isolere y, for at kunne lave beviset færdigt. Så vi starter med at isolere y, så det bliver y lige med c divideret med e minus k t opløftet. Og hvis vi fortsætter det en videre ned, så bliver det, at y er lige med c gange i k og t. Så når man har en negativ eksponent, som vi har her, så kan man lige så godt sætte den op i tælleren og fjerne minuset. Så okay, jeg vil nu bevise sætning 12, og vi har så differentialligning, som er y-mærke er lige med b minus a gange y, som har løsningen, som er y til t er lige med b divideret med a plus c gange e opløftet minus at. Og undervejs under beviset vil vi så komme ind på differentialligning for sætning 11 og løsningen. Vi starter med at omskrive differentialligningen her. Det gør vi så ved, at vi sætter minus a udenfor, hvor vi gør y-mærke er lige med minus a, parentes. Vi skal så finde ud af, hvad der kan ganges med minus a, før det giver b, og det gør b divideret med a minus a. Og vi skal så finde ud af efterfølgende, hvad minus a skal ganges med, før det giver minus a gange y, og det skal så plus y. Og vi skriver så det her lidt mere overskueligt, hvor vi bytter rundt på de to udtryk her, hvor vi siger y-mærke lige med minus a, parentes y, plus, minus b divideret med a. Vi anvender så substitutionsreglen, hvor vi udskifter det her med x, og vi skriver det her, x, hvor vi siger y minus b divideret med a. Og dette udtryk her differentierer vi x-mærke lige med y-mærke, og da minus b divideret med a er en konstant, vil det give 0, så vi skriver ikke noget. Og vi erstatter så y med x0, x-mærke, og minus a går så videre. Og det her kan vi så erstatte med x gange x. Vi kan se, at det minder meget om differentialligningen for sætning 11. Der står bare x-mærke og x og minus a, hvor der står y-mærke og k, så for minus a, og y her. Vi indsætter så løsningen ind for sætning 11, hvor vi siger c gange e til k t. Og vi indsætter, og efterfølgende så substituerer vi tilbage igen, hvor vi skriver det her ind i stedet for x. Så vi siger y minus b til a er lige med c gange e kt. Minus. Vi dividerer med, vi plusser med b divideret med a på begge sider. Så vi får y lige med b divideret med a plus c gange e kt. Hermed er vi så kommet frem til, at differentialligningen har løsningen her.